Hej Sam, jeg har igen. Jeg skulle lige dræbe stankelben. Det var virkelig uhyggeligt. Selvom jeg gjorde det med papir. Fik jeg ikke brug for med de her muller? Jeg kan de der muller. Ja, nu kan jeg få den. Ja. Jeg er dygtig, ikke? Jeg kan selv få hul på den her. Jeg kan til at gøre den lidt ned på gulvet. Nej. Jeg skal nok samle det op bagefter. Okay, nu skynder jeg mig simpelthen bare at gøre det, okay? Men bare ikke lige det der hul, der er lige der. Udenom det, sådan der. Og så... Jeg skal lige bare have noget med, så tager vi den her Coca-Cola-glas. Kæft, det stinker, mand. Det er rent pære, det der. Det ser så klamt ud. Sørg for, det lige kommer med. Det er så klamt, det der hår. Jeg skal finde på det. Det er helt grønt, og der er brus i. Det er klart, Kæft, det er pære. Det er Hvis vi så bruger lidt klamt. sukker. Nej, det er spildt på gulvet. Jeg har spildt på gulvet, man kan ikke se det. Jo, okay, det kan man godt. Hey. Der er lige det. Der får sukker af. Ja, fordi vi står her, okay? Godt så. Skal jeg lige... Kan du godt se mig? Okay. Udenom hullet der er... Eller huller alle her. Det er bare til... smager det godt? Så er den første færdig. Jeg får lyst til at række mig. Pærejuice. Fuck, det smager ret godt. Gider du hælde en lille smule op til mig? Bare sådan en lille... Jeg skal bare smage. Det kan være så Jeg meget. får sådan en drøtning til. Det smager ligesom det der kiwi. God smag. Du kan drikke det lidt. Du må gerne få det der, hvis du vil. Det kan jeg godt forstå. Det kan godt være lidt lige. Nej, det har lidt i det. Og du får ordentligt. Nej. Du kan hjælpe mig med at ordne en til. Men du tager lidt med dig. Nej. Nu skal jeg bare se mig. Det bliver langsomt, jeg har lige om lidt i det. Så er der appelsinjuice, så skal jeg bare lige have sukker i det også. Ja, så er det. Det er min søster, der skal huske det. Det er ikke appelsinjuice. Hvad?
Det hedder ikke appelsinjuice. Det er det altså. Hvad giver det så? Ved jeg ikke, hvad den godt for at smage det. Bananjuice, jeg har ikke nogen Bananjuice. Men det kan det skal jeg lige, så jeg kan smage. Det er Vi giver lige noget til jer. Jeg skar lige. Vand i. Nej. Det har jeg ikke. Det er jo ligesom det der æble nu. Det er jo lækkert. Ja. De skal tilbage. Og vi bare glemte det, ja. Så godt. Det er noget lille sukker i. Det er ikke godt. Jo, Louise. Jo. Hvorfor gør du så det? Jeg vil gerne have lille sukker i. Så vil jeg også. Det her. Det er ikke sjovt. Jo, det var. Det er ikke sjovt. Det smager helt vildt fantastisk godt. Ja, okay, så vil jeg jo gerne have det af. Jeg er færdig om lidt. Det er jeg. Hvad vil? Ej, det er det, kan jeg. Det er ikke bare på en. Alle begynder bare at lave nogle på en. Det er stille. Kom ind, du skal bare høre den her sang. Det er en dreng, der synger det helt vildt. Han er en ting, jeg kan gøre. Det hader dig, Rikke. Nå, men vi smutter